Tilbage i Aabenraa bliver patruljen sendt til en parkeringsplads i centrum. Her er 2 rivaliserende grupper unge kommet op og slås. Træk staven! Politi! Stop så! Han skal anholdes. Gå væk! Væk med dig! Men de 2 betjente kan ikke klare situationen alene. De føler sig presset af de aggressive unge og kalder derfor på assistance. Få ham væk! Når man får en melding om, at der er kollegaer i knib, så smider man alt, hvad man har i hænderne, og så kører man, uanset hvad man laver. Der ankommer patruljevogne fra flere politikredse. Her bliver en ung mand slået med staven, da han forsøger at forhindre en anholdelse. Vi trækker staven, fordi at mindre indgriben ikke er tilstrækkelig i den situation, fordi at vi er i klart mindretal. Og så river og flår det i os, og vi forsøger at få os ned. Og så er det ligesom vores mulighed for at holde dem på afstand. Stop nu af! Stop nu af! Jeg går væk! Stop nu af! Du er anholdt! Du er anholdt! Kraftedeme nok med dig! De unge begynder at kaste med flasker og æbler. Pas på flasker! Få den hund ind og så væk med det lort her! Væk! Politihundene bliver sat ind mod de voldelige unge. Efterhånden får betjentene styr på situationen, men de flaskekastende unge er stukket af. Han skal bare anholdes, han er rigtig. Og de 5, der nu måtte være lige omkring, bare hele bunden. Eller fast. Vidner har dog set dem snige sig ind i en lejlighed. Det er politiet! Åbn den dør, eller sparker det lort ind! Og her finder betjentene dem også. De bliver anholdt og taget med på politistationen. Afsmålet ved at kaste ting og sager. Politiet har blandt andet æbler, som jeg selv har set. Og det er jo sigtet for. Resten af de aggressive unge bliver sigtet for gadeuorden.